I København vender skolebørnene i de her dage tilbage til en noget anderledes hverdag. Den regnfulde sommer og i særdeleshed skybruddet i juli har været hård ved skolerne, så skolestarten er blevet noget anderledes end sædvanligt. Det handler om, at I skal finde på nogle øvelser, når man kommer rundt i terrænet. Intet er, som det plejer. 5. klasse fra skolen ved Søerne har idrætstime ved Sankt Jørgens Sø i København. Vores gymnastiksal er blevet lidt ulækker. Og derfor må man tænke kreativt, ligesom 40% af de andre kommunale institutioner, der er ramt af vandskader. Vi har jo egentlig nogle rigtig fine forhold her omkring søen, hvor vi kan gå over og lave, i det her tilfælde, sådan noget fitness i det fri. Skolen ved Søerne ligger lavt, og det er gået ud over gymnastiksalen og musiklokalet. Vi har nogle store udfordringer med at gennemføre undervisningen, især i idræt og musik i den kommende periode, fordi vi jo simpelthen mangler 2 ud af 3 gymnastiksale. Skolebøger for 200.000 kroner er kasseret. Den er simpelthen helt våd, når man rører ved her. I musiklokalet har instrumenterne været stort set dækket af vand. Jeg regner med, at det bliver kasseret. Vi vil selvfølgelig undersøge, der er måske så nogle nodestativer og noget, der kan blive renset, men det skal det så også, fordi det er kloakvand, der har været inde. Også i børnehaven Stenurten på Nørrebro er dagligdagen anderledes på grund af vandskaderne. Vi kan ikke sætte de samme aktiviteter i gang indendørs, så er det jo godt, det er sommer. Godt, det ikke regner så meget. Taget skal skiftes ud, et nyt midlertidigt gulv over hele børnehaven, og værkstedet er uden børn og fyldt med kasser og alger. Det er vores fordybningsrum, hvor børnene kan gå ind og lege, eller ikke lege, men læse i en bog og falde til ro og fordybe sig. Det ser sådan her ud nu. For børnene i 5. klasse står den på idræt alternative steder helt frem til jul. Man må så bare håbe på vejrguderne, de sådan arter sig, så man ikke skal herover og dyrke idræt i dårligt vejr. På 13 institutioner har vandskaderne været så store, at alle børn er blevet genhuset i andre nødinstitutioner.